Hej, mit navn er Martin Nielsen. Jeg arbejder hos GEO, og det har jeg gjort i 2 år. Før har jeg været rejsemontør, hvor jeg har været ude og sætte kompensatorer op og lave overhold på dem og skifte olie på dem. Nu arbejder jeg på værksted, hvor jeg til daglig laver vertikale og horisontale kompensatorer og tester dem. Når vi tester kompensatorerne, så laver vi det, der hedder en fat-test, hvor vi kontrollerer, at de kan køre både i lave omdrejninger og høje omdrejninger, og vi kontrollerer, at de kan starte og stoppe automatisk, og vi tjekker også for, at olien ikke løber ud, altså den er tæt, og remmene kører rigtigt, sådan så de er klar til at blive sendt ud i verden. En god dag for mig, det er, at når man snakker med sine kollegaer om, hvad man har lavet i weekenden, og får en kop kaffe nede ved kaffemaskinen, og snakker lidt om, hvad vi skal lave i løbet af dagen. Det er super motiverende at have nogle rigtig gode kollegaer, og vi er rigtig gode til at samarbejde til at få løst de problemer, der er i løbet af dagen, og få de produkter, vi har ud af døren. Det synes jeg er fedt.